Hej så meget, velkommen til den video. I dag så skal jeg lave en What's on my phone, som jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Altså, jeg har sådan en her iPhone 6 Plus her. Den er rimelig stor, det er en gold. Jeg har cover på, kan høre. Ja, så hvis jeg går ind, ja, klokken er 16:39, og det er så min baggrund, den er så virkelig cool. Så skriver jeg lige, så har jeg sådan en skrivekode, og så skriver jeg lige. Ja, så når vi kommer ind her, så min telefon så ledes ud. Jeg ved ikke, om I kan se det, men så har jeg beskeder her. Det har alle mennesker nok. Og så har jeg, hvad er det? Nå ja, det er kalender her. Ja. Og så har jeg indstillinger, og hvis I tænker, hvad det der er, så er det fordi, jeg har glemt at opdatere min telefon. Så har vi kort. Ja, de der beskeder kan komme bagefter. Ja. Så har vi værdipapir. Værdipapir, eller hvad det nu er. Og det fatter jeg ikke en skid om. Og det her, det er værdipapir, eller hvad det nu er, det hedder. Så har vi kamera. Så den er der. Og så har vi wallet, eller hvad det nu er, det hedder, med sådan noget wallet. Det ser sådan her ud, således, og det er sådan nogle flybilletter til 4 personer, fordi at, ja, min familie er vi 4. Så har vi ur. Det ser således ud. Og så har vi tips. Og så har vi gamecenter. Påmindelser, jeg ved ikke, om I kan se på mig. Ja! Påmindelser. Det ser sådan her ud, påmindelser. Og det er min lillebror far, der snakker. Så har vi kontakter. Og så har jeg alle mulige andre videoer. Så det var det der for det her video. Jeg håber, I kunne lide den. I må gerne like, kommentere og subscribe. Ja. Så vi ses.